og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på Hypixel, og vi skal spille noget Bed Battle, selvom jeg er inde på Hypixel. Eller, nej. Ja, jeg er inde på Hypixel, men så er jeg bare i Skywars, og ja, det var fordi ikke noget. Det var ikke fordi noget. Ja, men jeg sidder med min rigtig gode ven, der hedder Lead Play Master Info. Nej, Lead Play Info Master. Ja, det er det, han hedder. Nå, jeg tænker bare, at vi går i gang med et game. Hallo I alle sammen. Nej, vi skal ikke sige farvel endnu. Nej, det er lidt for tidligt at sige farvel. Hej. Vampyr, krystal, diamant, zombie, diamond. Det blev en zombie. Okay. Jeg tænker, vi skal sådan her, og vi skal lige have lavet en zombie. Tænker jeg også lige, vi skal. Okay, så den troede faktisk. Oh my god. Jeg troede faktisk ikke om de her farver, men man skal også bruge dem her vel. Jeg tager lige alle farverne først. Lapis lazuli og måske light blue. Dam. Ej, ikke light blue, det er alt for lyst jo. Måske den her. Den ligner lilla. Ja, og så bare diamond. Og så ellers bare grøn, ja. Og lidt sort. Det burde være det. Så oh my god, jeg har allerede spillet meget af min tid på det her. Jeg prøver bare at finde mine blocks og farve på noget. Ja, så spildte jeg måske lidt for meget tid. Så det var ikke så godt. Det bliver sådan en mini-stor zombie. Ja, det bliver en mini-stor zombie. Det forstår man ikke. Nej, det forstår jeg heller ikke. Jeg kan simpelthen bare bygge en lille zombie jo. Ja, god idé, Josefine. God idé, du lige fik på der. For det andet kan ikke noget. Ja, sådan der. Og der. Jeg tænker lige at få en lille en frem. Nej, det kan man ikke. Jo, pokker så også. Nej, der er kun snart 2 minutter tilbage. Det her er blevet en alt for stor mini-zombie. Oh my god. Det er fint det der. Det er simpelthen bare fint. Det her det er jo en perfekt zombiefarve egentlig. Oh my god. Jeg når det sgu da.
rigtig bande. Undskyld, jeg ikke taler så højt. Jeg plejer at kunne tale højt og tydeligt, men det er nok noget at gøre med, at jeg er lidt hæs. Jeg er faktisk lidt hæs. Når jeg har gjort det her, er det nok fint. Så skal jeg bare lige have lavet øjnene. Jeg vil lige se. Det kan jeg godt nå. Det er ikke så lang tid, jeg har, men heller ikke lidt tid. Mit resultat er da undtagen jeg ikke lige den er bedre end den der. Min er da bedre end den der. Min er da også bedre end den. Han har også glemt det. Pup. Jeg kunne nå. Okay. Han har måske... Nogle der har bare sådan nogle mærkelige zombie. Okay, min er så også mærkelig. Jeg gider ikke kigge. Min voting er mega dårlig sikkert. Jeg ser, han har super poop. Jeg er bare ked af poop. De fortjener virkelig også at få poop, synes jeg. Nej. Den her, den er måske lidt... Ej. Den her, den er faktisk ret god. Den giver... Okay, jeg nåede ikke stemt. Pixel art. Nej. Pixel art, jeg hader pixel art. Ja. Oh my god. Jeg giver hende da bare alt muligt. Ja, det er næsten ligesom min, men den er også ok. Den her, den er ok. Den her giver jeg, selvom jeg mister nogle af mine egne point. Ja, jeg kommer så fjerde plads. Fint nok, det kunne have været dårligere, men det kunne også have været bedre. Så, ja. Man skal være glad for det, man har. Jamen, det skal man altså. Man skal bare være glad for det, man har. Hvorfor står jeg nede? Hej, kongen. Knæ. Princess. Okay. Prinsesser. Dinosaurer. Det blev princess. I må undskylde, hvis der er lidt baggrundslarm. Så er det bare mine forældre. Nej, ved du hvad, jeg starter bare ud med det her. Lige for skoene. Ja. Det er vel selve prinsessen, man dømmer.
Måske jeg ikke siger så meget, men jeg er bare mega koncentreret i den her. Nej, jeg har god tid. Jeg har da god tid. Jeg har fin tid. Hvad? 30 sekunder. Oh my God. Jeg havde ikke set på tiden. Oh my god, nej, det her skal jeg bare ikke. Ja. Oh my god, jeg tror bare, jeg slutter videoen af her. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den video. Og jeg håber, I nåede at se den, så vi ses i den næste video. Hej hej.